Henrik er færdselsbetjent i Nordjylland. Han er ved at gøre klar til fartkontrol i en mindre landsby. Der går ikke lang tid, før han spotter en motorcykel i høj fart. Den havde meget stor fart på, og så samtidig inde i det var en bue, så er det svært for mig at fange den rigtigt i laseren. Nej, jeg kan ikke fange ham. Satans! I stedet for, at han kommer til at slippe med skrækken, så tænker jeg, Goddag! så kører vi den helt til ende, så han rigtig kunne komme til at ryste lidt i bukserne. Nå. Hvor hurtigt tror du, jeg målte dig? Ved du, hvad det betyder? Det betyder, at det er en bøde på 2500 kroner. Plus en betinget frakendelse af kørekortet. Er du sikker på, hvor hurtigt jeg kørte? Nej. Hvad? Nej. Jamen altså... Og ved du hvad? Grunden til, at jeg holder lidt hen, det er simpelthen, fordi jeg har ikke nogen måling på dig, fordi du nåede at sætte farten derned. Ja. Men altså, jeg tror altså ikke, at køre så hurtigt. Nej. Men... Kan du ikke give mig en chance, sådan? Jo, prøv at høre her. Prøv at høre, hvad jeg siger til dig. Ja. Jeg har ikke nogen måling på dig. Du slipper med skrækken. Det er det, jeg siger til dig. Jeg lover at køre pænt resten af måneden. Det er lige præcis derfor, jeg trækker den helt hen, der hvor jeg ved det også. Når jeg fra starten af ved, at folk ikke skal have en bøde, men at de simpelthen bare skal have en løft og pegefinger, så kan jeg lege meget langt med dem, men selvfølgelig til en vis grænse. Og det har jeg det helt fint med. Jeg har hjertebanken. Ja, det kan jeg godt forstå. Og det er egentlig også lidt, der er meningen med det hele, ikke? Det virker. Ja. Det virker. Ja, ikke også? Det virker, jeg er rystet. Ja, men det holder slet ikke. Nej, jeg trækker hjem til min ven herinde. Tag den her med dig. Og tænk over det. Og så kan du tage den her med dig også. Og så kan du også tænke over det, ikke også? Jamen. Det er godt, du. Jeg tror virkelig, han har taget til sig, at han ville lade være med at køre så stærkt, som han har gjort hidtil. Og jeg lover at køre pænt resten af måneden. Det er min lucky day med her. Han var rystet, men han var jo glad, da han gik fra mig.